Det skal den her, det skal den her E, den 10, 590. Måske. Den der, nice. Så tror jeg ikke, jeg har fået den. Jo, jeg har fået den første gang. Yes, sir. Så er det minus. Fuck you. Skal jeg se. Jeg har kun fået den en gang. Yes. Se. Mildt her. Guten Abend, guten Abend. Kender du Maul? Ja, det er det, som freestylen hedder i League of Legends. Han hedder Maul Production. Jeg husker det ret tydeligt, fordi freestyling er alt kærlighed. Han er ikke særlig god til League. Så jeg er meget tydeligt bevidst, at du spiller på freestyling.
komme tilbage, lille bjørn? Vi er stadigvæk i gang her. Men jeg skifter over noget cut quick right honest. Jeg prøvede at Black Ops til at starte med, men ja. Det er sgu ikke rigtig mit cut quick right honest. Fik du 2 af dem, den? Det var ikke helt tosset spillet. Jeg får ikke engang en hitmarker på ham. Jesus Christ. Der er en dernede, der bare har styr på sit aim. Ja, der får jeg. Okay. Der er så en til. Der er altid 2 dernede. Der er nogen, der er ugudeligt gode til det spil her. De burde sige deres job og der er jeg så ham ikke engang død. Jeg fik begge 2. Jeg får dem alle sammen her. Det er skidt, de kommer alle steder fra nu her. De kommer alle steder fra, vi bliver rushed lige nu. Hvor er de henne, bare? Jeg ved ikke om det er dem her. Jeg kan ikke se nogen. Ja, skidt. Der var en i huset, det er ikke så rigtig så. Got it. Oh my god, der er mange. Og det værste er, at den her Overwatch, den bliver instant skudt ned i den. Den er utterly useless. Det er det værste ved det. Jeg kan ikke bruge det her til noget som helst overhovedet. Jeg stopper for livestream for i dag. Vi ses i morgen. Det er samme tid. Hej hej.